Den amerikanske rockduo The Black Keys var det her, og sangen Fever. Og nu til den sms, som jeg må indrømme rammer mig sådan lige lidt i hjertekuglen. Hør en gang her, hvad der står. Tak for et godt program. Så langt, så godt, så ligner den meget godt alle mulige andre. Jeg er ved at pakke det sidste ned, flytter fra kæresten og vores lille prinsesse. En ny start er velkommen for os alle tre. Vi gerne høre, er der nogen i himlen med danser med drenge? Det at savne nogen er altid svært. Venlig hilsen, Manu Vadstrup, 8230, Åbyhøj. Lidt endnu.